Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Premier League-bolden ruller igen, og Swansea har besøg af et Chelsea-hold, som altså har fået en rigtig fin sæsonstart over på sidste sæson. Der var lidt skidt. De plejer så meget godt styr på Swansea, når jeg sådan lige kigger statistikkerne. Tror du også, de har det den her gang? Ja, det tror jeg så afgjort. Altså, Chelsea er åbenlyst blevet løftet af Antonio Contes ankomst. De virker som et befriet hold, og så har de fået den her start. Som de har fået nogle smalle sejre hentet hjem i sidste øjeblik, men det er jo også noget af selvforstærkende. Så er der Swansea. Når jeg kigger på transfers, så kigger jeg ikke altid kun på, i den der kolonne, hvor der står, hvem har de fået ind. Jeg kigger også i den kolonne med, hvem har forladt dem. Og der mener jeg, at den værste spillerafgang for noget hold i Premier League i den her sæson, det er Ashley Williams. Jeg kigger på to ting. Jeg kigger på, hvilket hul efterlader han sig. Han har været i de seneste mange sæsoner den helt store førerfigur, selve symbolet på Swansea, også fordi han spiller for det walisiske landshold. Man diskuterer, hvor meget waliser han er, men det er jo sådan en anden snak, det er noget med en bedstemor eller bedstefar. Men han har været simpelthen førerfiguren, så han efterlader sig indiskutabelt et kæmpestort hul. Og så kigger jeg jo på, hvor dygtige er dem, der så skal udfylde hullet. De er ikke ret dygtige, og specielt ikke, når de skal samarbejde, for det kan de ikke. Det er Jordi Amat fra Spanien, og så er det argentinske Fede Fernandes. Og de ligner nogen, og de taler jo, må vi formode, de taler samme sprog, ikke? Men de ligner nogen, der ikke gør. De tager chancer, og det bliver det helt, helt store problem for Swansea i den her sæson. Det bliver, at de skal undvære Ashley Williams. Jeg har faktisk tippet dem som nedrykker, så derfor tror jeg jo selvfølgelig heller ikke i sagens natur, at de kan få noget som helst mod Chelsea. Så er det klart, Chelsea sejr. Per, har du også fedt ud til gæsterne? Ja, det har jeg. Og jeg er glad for, at Morten har sagt, at Conte har løftet Chelsea. Og er der en mand, der virker som om, at han er blevet løftet et ekstra stykke op, så er det Diego Costa, som ovenikøbet fik scoret for Spanien her i weekenden. Han virker som en mand, som befinder sig rigtig godt under Antonio Conte. Og jeg er fuldstændig enig. Jeg tror også på en Chelsea-sejr. Men det er det, jeg spiller på. Diego Costa, han fortsætter med at score mål. Han scorer i hvert fald et i kampen. Jamen, det er fint. Så skal jeg bare bruge et mere. Jeg vil gerne have to mål af gæsterne, fordi det synes jeg, der er god værdi. Jeg tror også mest på Chelsea, synes der er lidt mere værdi i at spille, at de scorer minimum to gange, når de gæster Swansea.